Mine sneakers spejser røget på en lille rejse til Gregers Vestmark. Tro mig, han er virkelig nice. Han træner to gange om ugen, du løfter fuld body, ikke en splice. Uanset hvor han går hen, så sætter han altid i din pejs. Han går i første C på Brønderslev Gymnasie. Sam A, engelsk A, mat B, fatte. Træning nede i ØBI gør ham her lykkelig. Hvis Gregers var en chili, var han fandme vindstyrke 10. Lad mig se, står der mere på hans CV. 10 timer om ugen ned i Føtex Radio TV. Og der er ikke noget, som han ikke kan klare. Han kan sælge sand i Sahara, så skal du have en enkelt var. Så ender du med vippeslag og cover, panserglas og TV-pakke. Skal du have mere, hvad han har? To katte og en hund, der hedder Sille. Har haft det der på hagen lige siden han var lille. I Hearthstone kan klart på en. Han er årsommer, næste år skal han på studietur til Washington. Yeah, det var historien om Gregers. Kort ridset op med Logos, Egos, Patos. Yeah, nu kender du her Vestmark. Han er helt skarp, vildere end en heksaks. Fyldt med proteiner som en loaded eggbak. Det her var mit track, Vestmark selv tak.